Og så kan Sønderborg lidt ellers byde velkommen til en af de helt store traditioner, når studenterne springer ud. Det er nemlig noget, der foregår hernede ved springvandet foran Rådhuset her på Rådhustorvet. Og det er selvfølgelig anledning af, at der er en masse hvide huer i øjeblikket her i Sønderborg. Ja. Vi skal også en tur i vand, eller hvad? Jo, jeg skal lige en tur i vand der. Og det er noget med, at dem, der har højst karakterer, de kommer først i, ikke? Jo. 12-tallet, de skal i først. 12-tallet, de skal i. Så kom så med karaktererne. 10. 12. 10. Så tror du ikke bare, du skal gå derover så? Nu? Det er godt. Jeg tror lige, at jeg venter. Okay. Kom lidt flere der. Godt. Jamen, rigtig god fornøjelse, og tak til, at I var med her. Det var tre studenter fra AGS. Og som vi allerede nu kan se, jamen, så er de første studenter, eller den første student, allerede ved at klæde statuen på her i springvandet. Og Sønderborg nu sender altså hernede direkte foran Rådhuset på Rådhustorvet i Sønderborg, hvor at traditionen jo siger, at alle studenter skal en tur ned i springvandet. Dem, der har fået de højeste karakterer, ja, det er jo dem, der skal først. Og vi følger med og ser, hvordan det udvikler sig. Det skulle starte her om cirka 5 minutter, når klokken den bliver 3. Så vi følger med, og så kan vi jo se nogle af alle de mange studenter, der er her, og også de mange andre glade mennesker, som er samlet her i det her fantastisk skønne sommervejr, som i øjeblikket er i Sønderborg. 24-25 grader, hvor varmt vandet er i springvandet. Det tager jeg simpelthen ikke svar på, men nu sker noget! Sådan! Du skal bare have den op på, jo! Og Sønderborg Nyhedsmedie sender altså direkte hernede fra Rådhustorvet i Sønderborg foran Rådhuset, og det er jo den årlige tradition nu her, hvor studenterne har fået deres karakterer. De skal simpelthen en tur i springvandet, og kutumen er jo, at dem, der har fået højst karakter, det er også dem, der kommer først i springvandet. Men det plejer så også at være sådan, at alle på et eller andet tidspunkt kommer en tur ned i bassinet her.
Vi følger med og ser, hvor mange der skal en tur i springvandet i dag. Og vi sender altså direkte hernede fra Rådhustorvet foran Rådhuset, det siger jo næsten sig selv, og den årlige tradition, når studenterne har fået deres huer på, ja, så skal dem med højst karakter jo en tur i springvandet, og det plejer altså at ende med, at alle kommer i vandet, men der er sådan en lille smule tilbageholdenhed blandt alle studenterne her, men må det ikke, der sker noget om ikke så længe, men vi følger med her på Sønderborg Nyt direkte fra Rådhustorvet i Sønderborg.
Og til eventuelle nye seere og læsere, så kan jeg fortælle, at Sønderborg Nyt jo sender hernede fra Rådhustorvet. Traditionen med, at de nye studenter, de skal en tur i springvandet og op og skifte hatten op på statuen, som vi ser her. Sådan. Ganske flot. Og hele Rådhustorvet, ja, det er altså fyldt med rigtig mange glade studenter fra de forskellige gymnasier, EGS og statsskolen, og der er ingen tvivl om, at det skal nok blive en fest senere også, og de næste mange, mange dage. Sådan plejer det jo at være, når man springer ud som student. Thank you.
Og med de dejlige billeder af de glade studenter, så siger vi tak hernede fra Rådhustorvet på Sønderborg Nyt i denne omgang. Vi har sendt hernede fra siden klokken 3, og det er selvfølgelig den årlige tradition om en tur her i springvandet foran Rådhuset. Tillykke til alle studenterne, og kan I nu have en rigtig, rigtig god fest.